du må ikke slå to gange, mand. Ej, hold nu op. Au! Fuck, det er stødt. Ah! Jamen, jeg tror, den er bedre. Ej, hvad er det, jeg har prøvet nu, her? Ah. Det er dig. Au! Hvad laver du? Hvad laver du? Hvad laver du? Så er det dig. Hvor er det? Det gør sgu da også. Hvor er det kæmpe, det gør det? Ja, så tror jeg, jeg er bedre. Okay, så slapper du af, da den ikke tager hårdt. Au! For helvede! For helvede, hvad gør du? Det står fint af, lad os klappe. Åh, den gider jeg ikke. Au, så jeg gider ikke fandme ikke det her. Okay, jeg har også øvet mig lidt i det. Ja, det er det. Prøv lige at gøre det på kroner.